Sagen er den, at for bare 2 årtier siden havde homoseksuelle det svært på Færøerne. Det er ikke en påstand. Fakta er, at det var mere reglen end undtagelsen, at de forlod deres land. I 1995 blev mine egne øjne åbnet op for, at der var noget galt. Jeg havde skrevet et indlæg i aviserne, hvor jeg kritiserede den hårde tone, som homoseksuelle blev omtalt med, selvom ingen af dem nogensinde tog til genmæle. Nogle dage senere fik jeg et brev med posten fra en person, som takkede mig for mit læserbrev og kort forklarede, at for ham eller hende var livet på Færøerne kompliceret. Jeg ved ikke, hvem det var, der skrev brevet til mig. Det var anonymt. Vedkommende turde hverken stå frem offentligt med navn, eller nævne sit navn over for mig, der havde forsvaret ham i offentligheden, eller hende. Han eller hende talte ud af et mørke. Og det var, da jeg stod med det brev i hånden, at jeg virkelig indså og virkelig forstod, at der er altså nogle mennesker i vores samfund, som går og dukker nakken. Der er kuet af en social konsensus, som det er nødvendigt at bryde. Og nu er den brudt. Der er sket et radikalt holdningsskift, og det er først og fremmest takket være de homoseksuelle færinger, der insisterede på at blive på Færøerne og ændre Færøerne indefra, i stedet for at vælge den nemme løsning og flytte væk. De lavede for eksempel nogle simple, men slagkraftige kampagner med det meget enkle budskab: her er vi. De startede også Tórshavn Gay Pride. I starten var der meget få, der mødte op, men de sidste år er priden i Tórshavn set i forhold til befolkningstallet uden tvivl den største i verden. Det var altså folk, der ikke spurgte, hvad deres samfund gjorde ved dem, men hvad de kunne gøre ved deres samfund. Og det er jo kernen i al sund politisk aktivitet. En anden helt afgørende faktor har været, at danske myndigheder og danske interesseorganisationer stort set har blandet sig udenom denne sag, selvom både familieretten og domstolene jo er fælles for hele riget. Det er vigtigt, fordi den fundamentale ændring, der er sket på Færøerne i denne sag, hvis den ikke var kommet indefra, så var den ikke kommet overhovedet. Processen har været lang. Debatten har varet i næsten 30 år. Der er sagt meget hårde ting, og for nogen har det været smertefuldt og sårende og pinefuldt. Men nogle gange skal demokratiske debatter ud i hvert eneste hjørne. Nogle gange må alle tanker, alle meninger komme ud af krogene, ud i lyset, hvor det kan brydes i de offentlige rum, før der kan dannes en ny konsensus. Og sådan har det været. Sådan er der dannet en ny offentlig mening på Færøerne. Og på den baggrund kan vi nu implementere en lov, der har fuld demokratisk legitimitet. Holdningen er ændret, når det er tid at ændre loven. Det er demokrati, når det folder sig ud på den smukkeste vis.